I dag der skal det handle om sundhed, empowerment og handlekompetencebegrebet. Fordi det er noget af det helt basale i forhold til at få fremmet sundheden. Og det betyder rigtig meget i forhold til vores levetidsalder. Men det kan være, at vi skal starte med at tage udgangspunkt i definitionen af sundhed og hvad det egentlig er, fordi det er der rigtig mange holdninger omkring. Hvis man kigger lidt tilbage i tiden og omkring 1940 og kigger på, hvad var det på det her tidspunkt, at WHO definerede som sundhed, jamen så er det ikke kun fravær af sygdom, så begynder det at handle om fysisk, psykisk og social velvære og livskvalitet. Senere kom det, der hedder Ottawa-chartre til, og der er vi faktisk op i 1986, og der ser man sundhedsfremme, som, altså, hvis vi kigger lidt på, hvad man betegner som sundhedsfremme her, der er det en proces, der skal understøtte menneskers evne til at tage kontrol over deres egen sundhed. Altså, man ser sundhed som en tilstand, der kan nås, hvis man har mulighed for at sætte sine egne mål, og også at kunne indfri dem, og så tilfredsstille de behov, man har, og man kan ændre, eller i hvert fald, hvis ikke det kan lade sig gøre, så kan lære at stille sig tilfreds med den omverden, man er en del af. Men alt det her, det kræver empowerment og handlekompetence, og der kan det være meget godt lige at kigge på, hvad er det så for noget? Når vi taler empowerment, så kan man sige, at det er det element i sundhedsfremmen, som skal gøre, at en person kan handle. Og selv kan tage noget kontrol og noget ejerskab over de her forskellige beslutninger, som man må træffe, altså beslutninger, som påvirker de livsvilkår, man er en del af eller er underlagt, og ens egen sundhed. Og hvordan kommer man så i besiddelse af det her empowerment? Jamen, det er noget, man kan understøtte ved hjælp af det, der hedder empowerment-processer. Og empowerment-proces, det er sådan en ressourcemobiliserende tilgang, som sætter den enkelte person i stand til at bedre kunne tage kontrol over de her helbredsdeterminanter. Og helbredsdeterminanter, det er jo de ting, som man ved har allerstørste indflydelse på. Ikke alene, hvad vi bliver syge af, hvor meget vi bliver syge, og faktisk også, hvor lang tid vi lever. Det, der er lavet rigtig meget forskning omkring, og det, man er kommet frem til, det er sådan noget som uddannelsesniveau, økonomi og boligsituationen og socialt netværk og nærmiljøet, man bor i, det er det, der har allerstørst betydning for, hvor lang tid vi lever og hvad vi bliver syge af og hvor mange sygdomme vi får. Jo bedre livsomstændigheder, altså jo bedre helbredsdeterminanter vi har, jo mere overskud og jo flere ressourcer har vi også til det, vi jo kalder for egenomsorg. Altså det her med at, eller egenomsorg, men også det at kunne få øje på de her sådan, sundhedsproblematikker, man måske har, og det at kunne sætte sig nogle sundhedsmål. Men for at man kan blive i stand til det, så kræver det jo, at man kan mestre. Og det her med at mestre sit eget liv, der har vi jo Aaron Antonovsky, der taler noget om, hvad det er. Men det er jo, at man kan tage kontrol over sit eget liv, og man har det her handlekompetence. Og handlekompetence, der har vi Bjarne Brun Jensen, der taler nærmere om, hvad det er. Og han siger, at handlekompetence, for du er i besiddelse af handlekompetence, så skal du ikke alene have noget viden og noget indsigt omkring det, du godt vil ændre på. Du skal også have noget engagement, du skal være motiveret for det, du skal have nogle mål, nogle visioner. Og så er det også rigtig godt, hvis du har noget handleerfaring. Hvis du har prøvet nogle ting og har gjort dig nogle erfaringer med det.
Og så kræver det også, at du er i besiddelse af noget kritisk sans. Hvis du selv skal tænke over, hvad der kan give dig en større handleevne og kontrol over og ejerskab over de beslutninger, du skal tage omkring din sundhed, jamen så kan du kigge på helbredsdeterminanterne og gå ind og se der, om der er noget, du kan ændre på. Og helbredsdeterminanterne, det er jo så det her med uddannelse og job, boligsituation, dit sociale netværk og det nærmiljø, du er en del af. Du kan sætte dig ned og tænke lidt over, jamen er der noget der, jeg kan ændre på? Uddannelse, det kan måske være lidt svært, men jobsituation, måske kan du tage nogle kurser, som kan forbedre din jobsituation. Måske kan du skifte job til et job, hvor du har mere medindflydelse på din arbejdsdag, det ved man også er noget af det, der simpelthen forbedrer din sundhed. Det kan også være, at du kan kigge lidt nærmere på dit sociale netværk. Du har nogle forskellige relationer, og hvordan er de relationer? Der er sikkert nogle af relationerne, som bidrager til mere psykisk velvære end andre relationer gør. Kig lidt på noget af det, som giver dig velvære, de mennesker, som du har det rigtig godt sammen med. Måske kan du gøre noget, så du kan styrke det netværk, og hvis du har nogle relationer, som du tænker trækker i en mere negativ retning, måske skulle du begynde hvad kan man sige, ikke ligefrem dyrke det, men måske mere skære lidt ned på det. Det er også en måde, at man kan gå ind og ændre lidt på sine helbredsdeterminanter. Men det er jo altid noget, der er op til os selv, hver enkelt af os, at få kigget på de her forskellige helbredsdeterminanter, vi jo hver især har, og som er vidt forskellige fra person til person. Det var lidt omkring det helt basale sundhed, som vi jo skal til, før man kan begynde at arbejde med mere konkrete sundhedsmål. Tak for nu!